Ole Prip, lad os lige høre, hvad fik dig til at starte med det her med malerier? Hvad er du uddannet som i sin tid? Jamen det med at starte med malerier, det er nok fra min mødrene side, hvor både min mor og hendes brødre og altså deres børn og mange af mine fætter og kusiner, altså i den afdeling er det helt normalt, at man kan tegne. Altså allerede som børn var vi meget optaget af alt det, de ting. Og jamen alle kunne tegne en gris, havde jeg sagt. Det var ikke, og min søster og min bror og så videre, så, og fætter og kusiner. Så det var ligesom sådan en almindelig hverdag. Det var ikke nogen, der på den måde har været på en kunstskole. Sådan. Altså jeg har den ene af mine morbrødre, Hans, han var gendarm og kom i koncentrationslejr nede i Nøgengamme, hvor han lavede en masse hemmelighed små tegninger, og som han rentegnede, da han kom ud fra lejren. Og det var jo sådan nogle tegninger, man så, de var meget fint tegnet. Så det var sådan ligesom også noget kunstnerisk oplevelse, man fik af det. Og da jeg var færdig med skolen, jeg havde gået i skole her i Rukobbel skole, vil jeg have lov at kalde. Du er fra Offenrå? Ja. Så var det det, jeg ville noget med kunst, og jeg gik ud ved en, nu er han død og borte, Harald Lausen, ude i Bodum, og fik undervisning af ham. Men det er jo alligevel en svær og usikker verden, så min kære far, han mente, jeg skulle have en uddannelse først. Så jeg var 3 år i en boghandel i området, Bo Bøjsens boghandel. Men det var ikke, jeg kunne godt lide at læse bøger, men det der med at handle kredit og debit, hvis jeg havde en boghandel, så ville den gå ned når jeg hjem i løbet af 14 dage. Så det kunne jeg slet ikke have med at gøre. Men så var det jo så, at jeg kom på Kunstakademiet i København og kom ind i nogle miljøer der, hvor vi havde nogle grupperinger også, og faktisk, hvor det gik vældig godt. Men så kendte jeg også en maler, der var fra Sønderborg, som havde noget kunstundervisning på statsskolen i Sønderborg. Så der kom jeg ned og fik en 6-7-8 timer i kunst der. Ikke? Blandt andet har jeg haft en, der hedder Claus Carstensen, som nu er en af Danmarks mest berømte kunstnere, og blev professor på akademien også. Men så var det jo i 1970, mens jeg stadigvæk var elev, der var det jo så, at Grænselandsudstillingen startede med Franziska Clausen og Harald Lausen. Og der har jeg jo så ligesom været med. Og min bror kom jo også med senere, som jo så, desværre døde han jo så altså, men han var også med i nogle år. Og din så, bror, det var? Det er så Niels Prip Hansen, ikke? Det var så min bror. Og så arbejder vi, har vi jo i alle de mange år arbejdet med det her, og prøver hele tiden, vi er en fast gruppe, men prøver jo hele tiden også at få nogle nye gæster ind, så vi dels er de faste, og så det kommer nogle nye elementer hvert år, ikke? Ja, for Ole, kan du ikke lige fortælle seerne, dem der ikke skulle kende det her, Grænselandsudstillingen, det er jo, som du selv nu er inde på, det er jo ikke kun nord for grænsen, der er kunstnere, vel? Nej, det er jo, og i sin tid, der var det jo sådan ligesom dem, der fik ideen, blandt andet min gamle klasselærer fra Rukobbel skole i området, at det skulle være et miljø for kunst hernede, syd for, om man så må sige, Kongeåen, altså det gamle Sønderjylland, og det skulle være et miljø i samarbejde med Slesvig-Holsten, kunstnere fra de områder også. Og det har vi jo sådan set holdt fast i. Det betyder ikke, hvis det kommer en københavner, som flytter for eksempel til Sønderborg. Det har er det en betingelse? Det har vi en af vores medlemmer, som er københavner, men nu bor han i Sønderborg, så må han godt blive medlem. Det er også en af vores medlemmer, som er sønderjyde, men som bor i København. Det er også tilladt. Men man skal have en tilknytning. Og det er også nogen. Altså det vil sige, hvis det var en kunstner, der er ærke københavner, og som bor stadigvæk i København, men for eksempel er gift med en sønderjyde, så har de også en tilknytning. Nej, den går ikke. Den går altså ikke. Man skal selv bevise en eller anden tilknytning med sig selv. Og det samme altså dem, vi har med fra Nord- og Sydslesvig, eller Slesvig-Holsten, de er født i det område, men nogen af dem bor nu om der i Berlin. Men de er fra området, så de kan stadigvæk være med. Ole, hvordan er forholdet mellem dansk og tysk? Altså, jeg tænker på, hvor mange er det af hver gruppe, cirka?
Altså, jeg tror, at vi er nok lidt flere danskere, det må jeg nok indrømme. Men vi prøver altid på at have, foruden de 3-4 faste tyske medlemmer, så har vi altid en 3-4 tyske gæster også. Det holder vi meget på. Og nu skal vi for eksempel næste år, eller var det næste år igen, inden for de næste par år, skal vi udstille i Kiel, plus ned på Museumsberg i Flensburg. Der skal vi også ned. Så vi har sådan, vi har nogle gange været syd på Husum, har vi også været lige. Så det er meget vigtigt for os at holde den forbindelse. Er det gode faciliteter, I har her i Sønderjyllandshallen, fordi det her foregået mange år her, ikke? Jo, det har jo stort set altid været her. Det var lige et par år, hvor de byggede om, så var vi et andet sted. Har I været på Brundlund Slot? Brundlund Slot har vi også været, men det har været sådan en special særudstilling, hvor vi så stadigvæk har haft noget her, ikke? Jo, men det er meget, det er helt fint. Det var, vi var lidt ked af i sin tid, det var, da ovenlyset blev fjernet. Det har været ovenlyst de første mange år. Men det er sådan noget teknisk, det har de lavet om på, så det betyder, at nu skal vi måske nok have lidt mange lamper op, men det må vi, sådan er det, det må vi leve med. Er det, de lamper, det er ikke noget, I sætter op, vel? Det er vel noget, som Sønderjyllandshallen har? Ja, det er nogen, kommunen har anskaffet til stedet her, og så sælger Peter Autzen og hans folk fra Sønderjyllandshallen, de sætter dem så op, og det er de gode til at få. Altså umiddelbart, så synes jeg, det ser meget, meget hyggeligt ud, sådan som det er belyst nu og så videre. Ja. Jeg ved ikke, om det giver den 100% rigtige effekt med belysningen, for det ved du jo bedre som kunstner. Nej, selvfølgelig er det ikke 100%. Altså dagslys, naturligt dagslys er jo selvfølgelig bedst. Nogen kan måske gå hen lige og blive peppet lidt for meget op, fordi det kommer elektrisk lys på. Men jeg synes endda, det går. Det er ikke så skarpt den der. Ja, man kan også lige fremsætte farve og lys på, og så det bliver måske det næste trend for en kunstner. Det var måske noget for dig. Et lysshow kunne man jo godt lave, jo, ikke? Nu siger du Prip, og det er Ole Prip, du hedder, og så er det Niels Prip, din bror, der desværre ikke er her mere, og som jeg er så privilegeret at have et maleri af derhjemme. Derudover, så tror jeg, at nogen ser vil sige, jamen, er det ikke ham, der også sætter alle de her billeder ind til nyhederne, når de fortæller om vejret. Det er så ikke dig? Nej, det er jo så min fætter Arne Prip. Vores fædre, de var brødre. Så han og jeg synes, det er nogle meget fine fotografier. Og vi har også nogle gange snakket om, at jeg skal prøve at lave en ting ud fra en af hans fotografier. Og det kommer også på et tidspunkt. Jeg skal lige sådan i gang med det også. Ikke? Så, men ja. Ole, du står nu herude i dag. Din kone var også lige derude og tager imod gæsterne, der kommer ind. Skiftes I kunstnere så til at stå derude, eller hvordan fungerer det? Nej, altså vores søn har sådan jobbet med det. Men han er også arveligt belastet, så han er grafisk designer og illustrator. Så han skulle altså lige et par dage til København, hvor han bor normalt. Så holder vi vagt i stedet for. Og det er også meget hyggeligt, fordi det kommer jo mange, som er kommet her i mange år, som jeg jo sådan kender fra. Så på den måde er det sjovt. Dukker også nogle gange nogle gamle skolekammerater op. Nå, hej, og så har vi ikke set hinanden i mange år. Så det er også lidt sjovt. Ole, det er ikke for at skal finde noget kritisk, fordi jeg personligt kan se utrolig meget smukt ved alle de malerier her. Men man hører jo en gang imellem i sin øresnegl, at der er nogen, der siger, jamen, kan det nu være kunst? For eksempel hørte vi en, der kom ind derude i gangen, og så ser man sådan et stort, kan vi sige, det er et telt, hvor det kun er skelettet, der står. Og så siger konen til sønnen, eller hvem det var, hvad er det nu for noget bras? Er det svært at overbevise nogen om, hvad kunst i grunden er? Hvad ser beskueren, altså os, når vi ser et kunstværk? Og nu tænker jeg ikke kun på malerier, som du primært arbejder med, men også alt andet. Det er vel noget abstrakt i sig selv, ikke? Hvad er kunst? Ja, det er rigtig nok. Kunst er i sig selv, altså farver og former og så videre. Og så er det nogle gange, hvor farver og former, udelukkende farver og former, og andre gange, så kan de farver og former forestille en blond, som jeg for eksempel har malet, eller hvad det nu kan være. Men det projekt ud, så er det så et begreb, man kalder for installationskunst, hvor man tager tingene, som de er, og stiller frem.
Og ja, i princippet kan man sige, jamen det kunne aldrig gøre, men det er jo så ideen i det, filosofien i det, som kan måske få folk til at tænke over, nu er det lige med de knive, og det er lidt voldsom installation. Og i går så man i fjernsynet angreb ned i, var det Barcelona, ikke, og rundt omkring, sådan noget, altså aggression, og på den måde er det nok sådan meget filosofisk. Det er bedre med aggression i kunstværker, frem for det, vi så i går. Ja, det må man sige, det må man sige. Så det er nok mere sådan en historie, kan man sige, hvad de fortæller dem, der laver installationer. Ikke? Det gør du så ikke? Nej, men det er en lidt sjov historie, med, man kan sige, med hensyn til at lave et maleri. Det var en gang før 1. verdenskrig, en belgisk maler, der hedder René Magritte. Han malede et billede af en pibe, en krumpibe, meget, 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 100% nøjagtigt som et fotografi. Så ingen var i tvivl. Men han under billedet, så skrev han, dette er ikke en pibe. Og det er jo rigtigt nok. Det er et maleri. Det er ikke en pibe. Det er ingen virkelig pibe. Det er et maleri, som forestiller en pibe. Så det er hele tiden, hvad er virkelighed, og hvad er kunst og maleri. Sådan det kan man gruble meget over det der. Og selvfølgelig, man vil aldrig kunne blive enig 100%. Det er jo forskelligt, hvad vi synes hver enkelt. Når jeg så nu som tidligere lærer igen mange år, også har undervist i det, der hed formning dengang og så videre, og alt det kreative maleri og sådan noget, oprindeligt uddannet bygningsmaler, som jeg er, og jeg kigger på dine malerier, så vil jeg umiddelbart kalde det naturalistiske. Er der noget om det? Jo, det er det jo på den måde, at man selvfølgelig kan se, hvad det forestiller. Så siger man normalt naturalistisk, ikke? Nogle af dem er måske over i den lille sidegren, som man kan kalde ekspressionistisk også, med et fint ord. Jeg har nok også lidt impressionistisk i mig. Det er sådan i den afdeling. Jeg kan godt lide at arbejde sådan med det farvekoloristiske, vibrerende og sådan, som man kan opleve. Men Ole, man kan se, hvad det forestiller. Ja. Laver du ikke noget sådan, der er sådan lidt mere abstrakt, der er svært sådan umiddelbart at se, hvad forestiller? Nej, for det kan jeg ikke finde ud af. Det er alt for svært. Det er en selverkendelse, du har der. Det er for svært for mig. Det gjorde Nils jo, din bror, ikke? Jo, han har lavet mange, mange smukke malerier, ja, også, selvom man umiddelbart kunne se, hvad det forestiller. Men farvesammensætningen, ja, de kulører og så videre, der matchede sammen, det gør, at det bliver en flot enhed. Ja. Jeg har gjort det i min allertidligste ungdom lidt, men man kan jo sige, hvis man maler en sol, så er det en sol, og det er jo en sol hist og pist. Men samtidig er det jo også en rund cirkel, som skal balancere op til en eller anden form, som selvfølgelig forestiller en marker eller andet, men samtidig er det også en form. Så man kan sige, at man maler både, så man kan genkende det, men faktisk, når jeg står og maler, så tænker jeg meget i sådan nogle grundgeometriske former også. Og det er også et par af billederne, hvor jeg har sådan en firkant i forhold til noget andet, hvor man kunne sige, at det er måske undervejs til noget abstrakt. Lad os lige få at vide, nu står vi ved et af dine malerier, Ole. Hvad vil du fortælle omkring det, vi netop står ved her? Ja, det er jo så, som jeg nogle gange arbejder med, ligesom stemning fra mit værksted, hvor der står et billede ind i værkstedet, og så nogle ting foran. Selve billedet, det er fra min barndoms legeplads ude i nærheden af Rukobbel. Men så er det jo nogle ting foran her. Og man kan sige, stod det bor også ude ved Rukobbel? Det stod så ikke ude ved Rukobbel. Det er så en skammel, som jeg har arvet efter min afdøde bror, som han havde malet blå. Den har jeg stående hjemme i mit værksted. Og så her, det er så det, der hedder en glidermand. Det er sådan en, man kan af træ, så man kan stille i for forskellige bevægelser. Og glittermanden står og holder, og det er det her med det abstrakte. Man kan sige, på en måde er det jo også noget abstrakt i det billede, altså nogle firkanter og så videre, som arbejder op imod hinanden. Man kan også sige, hernede ved sådan en vase, det er jo også en geometrisk form på en måde. Og ja, et træ er jo et træ, men det har jo også... Det er jo nogle grund, og solen, det er jo nogle grundgeometriske, og selvfølgelig også hele billedet i forhold til hele
eller billedet bagved i forhold til hele billedet. Så du har det der, de geometriske former har du i baghovedet, når du laver sådan noget. Fordi når jeg ser den skammel umiddelbart, som din bror Nils har stående og lavet, og jeg ser den firkant, for det er en firkant jo, kan man sige, for den er lige lang på alle sider, så er det ikke i perspektiv i forhold til skamlen, vel? Nej, det er jo nok intuition, hvad hedder sådan noget. Sin egen intuition, ja, altså sin beskuerens opfattelse. Som jeg prøver at få til at fungere som en helhed. Ikke? Så, men det er jo stadigvæk, man kunne sige, hvis man tog en saks og klippede det her ud, så ville det jo være et abstrakt billede. Eller abstrakt. Jo. Jo, jamen det har du ret i, hvis man tager et lille udsnit af det. I forhold, hvis man klipper det ud, så vil alle hurtigt finde ud af, om det er nok noget med nogle træer. Så det vil ikke være noget problem. Men, og der er det jo så nogle af mine kollegaer, som arbejder konsekvent rent med det. Og det kan man... I virkeligheden er det på mange måder de samme problemer, man bakser med. Ikke? På en eller anden vis at få tingene til, som man nu selv synes, at fungere sammen. Ikke? Så går vi herover. Og jeg har ikke titlerne, dem kan jeg ikke se umiddelbart, men jeg kan da se, hvad det forestiller. Og foreløbig står det nummer 5, 6 og 4. 4, 5, 6 på den. Men Ole, lad os lige høre. Er det et sted, du går ud i naturen og maler efter, eller er det noget sådan ud fra fri fantasi? Nej, det er bestemte steder i nærheden af, hvor jeg bor, langs Alsund og det, der hedder Kær Halløj. Og for år tilbage, så tog jeg oliefarverne med ud og lærte og sad og arbejdede. Og så havde jeg tit en kop kaffe med også, og en kaffekop stående. Men så skete det jo nogle gange, at man kom til at dyppe penslen ned i kaffekoppen, i stedet for ned i terpentin. Så jeg begyndte sådan at blive lidt træt af det. Så... Der blev du lidt påvirket, ja. Sådan. Og så blev det måske rigtig godt, dit maleri. Nej, men så nu gør jeg det, at jeg laver farvekridtskitser. Jeg tager noget på papir nogle farvekridt, og den bruger jeg som oplæg til oliebilleder. For det er alt sammen, jeg maler altid med oliefarver. Hvorfor i grunden? Altså i dag, i de miljøvenlige tider, der ved jeg som bygningsmaler, at der er man gået over på vand. Fordi det er som sagt arbejdsmiljøet, og det er de organiske opløsningsmidler, der er farlige. Men jeg kan forstå, det tager du ikke sådan så alvorligt, når du ligefrem har det i kaffen også en gang imellem. Ja, men altså, jeg har prøvet at male med akrylmaling, men det kan ikke, jeg kan ikke få det til at få det. Tørrer det for hurtigt, eller hvad? Nej, jeg ved ikke. Det er svært at forklare. På papir har jeg nogle gange lykkes lidt. Men på lærredet, der synes jeg ikke, jeg kan få det til at svinge sådan i farven. Men det er jo selvfølgelig individuelt fra menneske til menneske. Og selvfølgelig, det er mere sundt, men jeg bruger nogen. Jeg har fået fat i noget opløsningsmiddel, som ikke er terpentin, som skulle være mere miljøvenlig, som jeg fortynder oliefarven med. Sjovt, lige for at komme ind på det meget kort, så læste jeg også sidst, at mange, når de vasker fingre efter at have haft oliemaling på fingrene, eller olie generelt, så tager de margarine, flydende margarine, det er lige så effektivt. Og det kan man da sige, det er ikke umiddelbart farligt i hvert fald. Nej, men det er rigtig nok, det har jeg også prøvet det på. Men du vil helst blive ved oliemalingen, og der står du ikke ude i naturen, som du gjorde i starten, forstår jeg så? Ja, nej. Det foregår så ud fra skitserne ind i mit atelier, simpelthen. Og det synes jeg selv, det fungerer meget godt. Det er ikke noget. Hvor er de malerier, de tre malerier, vi har derovre, hvor er de så fra? De er så fra, ja, altså, det øverste, det er sådan, hvad hedder det, Alsund. Det er gammelt militærområde, det ligger heroppe, kaserneområdet. Og det her, det er også fra det yderste, det så, hvor det går ind herovre bagved, det er Augustenborg Fjord. Og det her, det er også langs Alsund. Og nogen vil måske synes, det træ der, kan det passe? Men det var faktisk sådan. Det var derfor, jeg tegnede det. Og det er en skitse, som måske er 10 år gammel, jeg har brugt. Det vil sige, at træet står der ikke mere? Nej, træet er væk nu. Men det var virkelig sådan, muligvis har jeg snydt lidt med solen, den lige sådan anbringte den. Det skal jeg ikke helt
kunne sige. Det motiv, vi startede her over med at kigge på, er det også fra et bestemt sted, eller jeg tænker på naturen der? Ja, det er ude fra omkring Favs Møllevej, i nærheden af Favs Mølle. Og det var noget, vi i min... Jeg ved ikke, de mennesker, der bor, børn, der bor derude nu, om de ved, at det hedder Aplantage. Aplantage, det her hedder det. Og, hvor ligger det cirka? Ja, men det er svært at forklare. Jeg tror kun, det er meget få af os, der ved det. Altså, det er ude i skoven. Det er, når du kører ud af Tøndervej, så er det... Favs Møllevej. Ja, og så skal man... Når man kommer op, altså vi boede i min barndom, nummer 99, så lige lidt længere hen, og så ned over marken, og så ligger det der. Og så men du er fra Rukobbelkvarteret? Ja, jeg går lige i Rukobbel. Så kender min kone Vibeke måske det, for hun er også derfra, så det kunne jo være, at hun kender stedet. Ja, men det... Nej, men jeg tror, det var meget lige i vores lille område, og vi legede meget der som børn. Og jeg kan huske Bruno, han kravlede en gang op i en af de træer der, og så knækker grenen, en af grenene, og så ruser han ned, og så sad det tilfældigvis et rusten søm. Og hele hans arm, den flænger op. Og Bruno, han var sådan lidt en sej type. Det eneste, han sagde, verdammt nochmal. Og så gik han hjem. Og så vi ham ikke i flere dage. Og så, da vi så ham igen, så var han sygt, og så var han helt frisk. Så sagde du, at du kun oliemaling, du arbejder med. Men nu tror jeg, at jeg har i hvert fald kunne fange dig på et punkt. Jeg ved, at du er ret dygtig til alt det her, Ole, men når jeg ser på de der hænger der, så ser det ikke ud til at være oliemaling, du har brugt. Nej, det er jo så det, der hedder akvarel. Altså mal på fint akvarelpapir med Winsor & Newton. Akvarelfarver. Prøv lige at forklare seerne, hvad det er. Ja, Winsor & Newton bliver sådan anset for toppen af kvaliteten for... Det mente de i hvert fald selv over i England. Fordi i Tyskland har man også en anden farve, som hedder Schminke, som faktisk også er god lysægte. Så det strides man lidt om. Og det kan også hende, jeg nogle gange har sminket. Det kommer lidt an på, hvad lige farverhandleren han har i sin butik, den dag, hvor jeg kommer og skal købe. Men det er i hvert fald sådan god lysægte, for akvareller kan jo godt falme. Og selvfølgelig, hvis en akvarel hænger i brødende solskin i flere år, så begynder den nok at falme lidt. Altså kan man sige som udgangspunkt, de ultraviolette stråler, det rigtige lys ude, det nedbryder alt. Der er ingen grænser. Ja, det vil jeg mene. Man har jo også det problem med Van Goghs. Nogle af Van Goghs malerier læste jeg for nylig. Nogle af hans solsikkebilleder, hvor han har brugt nogle bestemte gule farver, de er altså pludselig ved at blive brune. Jeg ved godt, det er måske forkert inden for kunstnerverdenen, men kan man behandle sådan noget, så det holder sig bedre? Det gør du ikke, din? Altså, jeg har jo så ikke selv oplevet det med min egen ting endnu. Men sådan de der store verdensmester, som hænger på museerne, der må konservatorerne, de må jo finde ud af et eller andet. Måske er det mange seere, der har et maleri derhjemme, som jeg også har, der begyndte ligesom at, som man siger, krakalere efterhånden, efter mange, mange års ophængning. Er det fordi, det er oliemaling, og det bliver hårdt og sprød, og så på et tidspunkt, så kan det krakelere? Ja, det kan jo også have fået et lille stød en gang, uden man sådan selv har tænkt over det. Et lille stød på bagsiden, så går det 10, 15, 20 år, så begynder det sådan at krakelere. Kan man ikke bare sige, at det er kunst i sig selv? Tidens tand? Det kan man jo så blive nødt til, ikke? Hvis det er Rembrandt, så vil det jo blive sat i stand selvfølgelig af en konservator. Jeg har da også selv ved nogle ældre malerier, som Sønderborg Kommune skulle have repareret lidt, der har jeg selv ordnet lidt for den, og det lykkedes da meget godt at få det til at virke igen. Ja, for det er jo ærgerligt, kan man sige, hvis man har et maleri, som man er rigtig glad for, som man holder af, måske ens forældre, bedsteforældre, oldeforældre har haft, ja. og så der sker sådan noget der. Men umiddelbart har du ikke rigtig som den kunstkender du er, sådan en løsning på at det kan undgås, udover det, at man skal ikke bare lade det stå og blive trykket og så videre forskellige steder.
Nej, det skal man altid passe på med, selvfølgelig. Og det afhænger også lidt af det lærte mal, hvor godt det har været præpareret, og om farven ligger ordentligt på. Det skulle gerne suge en lille smule ind i lærret, så det bliver hængende der. Ikke? Men det sker jo alligevel. Ole, nu siger vi mange, mange tak her på falderæbet. Jeg ved ikke, om du har noget på hjertet, du kunne udtrykke ønsker om, at udover det, at selvfølgelig bør man møde ikke bare her i Grænselandsudstillingen, men generelt måske opsøge de steder, hvor kunstværker hænger. Her i Aabenraa, hvor vi står, der har vi udover det her sted, der har vi jo også Kunstmuseum Brundlund Slot, og de har jo altid malerier, og også af dig blandt andet, ikke? Jo, det synes jeg, og jeg mener, nu lige har de jo, jeg mener ikke, den er forbi endnu, hvor de viser en stor del af deres samling. Det hænger meget tæt. Samtidig åbner der også en ny udstilling med en maler, som han hedder Ottesen til efternavn. Nu har jeg glemt hans fornavn. Og han er fra den danske guldalder, altså fra Eggersbergs tid. Og han stammer fra Brau. Ja, det lyder jo godt. Men vi siger i hvert fald mange, mange tak her på Aabenraa Lokal TV, fordi at du gad bruge tid på os og give et indblik i dels dine værker, men også generelt din person og din bror, der desværre ikke er her mere. Men tak, fordi du vil være med i hvert fald. Jamen, velbekomme. Håber folk har gavn af at se udstillingen. Og held og lykke med dig. Jo, tak.